Her i UC har vi den bedste studentergave, hvor vi har en mobiltelefon, som hedder Huawei P30 Pro. 128 GB, hvor du kan få i 6,47 tom skærm. Udover det, så har der 40 megapixel kamera, som er avanceret kamerateknologi og med optisk zoom. Et andet bud på en studentergave, det kunne fx være en Samsung Galaxy Watch, som er et flot ur af rustfrit stål i klassisk design. Den har op til 4 dages batteritid, og plus den er vandtæt. Du kan tale, sende og modtage beskeder med den. Nu springer studenterne snart ud, og du skal sikkert med til fest. Og en god gaveidé vil være en taske for designers marked. Vi har en smart sort-hvid taske her fra Nuella med i glimmerstof i sort-hvid. Den er god og rummelig, og den har en lækker baglomme her bagpå. Den har en lækker kæde, som kan reguleres både til kort og lang. Vi har også den her super fede gule taske fra Nuella. Den er slangskinsprintet, og den har to lynlås. Den er god til crossover. En oplagt studentergaveidé kunne være en ny smart solbrille. Her hos os i Tilly Waves har vi et kæmpe udvalg af mærkevarer. For eksempel de populære Ray-Ban, som tilbyder originale styrkeglas med indgravering af logo. Derudover har vi mærker som Persol, Saint Laurent, Celine, Gucci, Tom Ford og Police. Nu er det studentertid, og det plejer som regel at betyde en masse vilde studenterfester. Og skulle uheldet være ude, og din telefon kommer til at se sådan her ud, så kig forbi Nordic Repair, hvor vi sørger for at reparere din telefon. Hvis du gerne vil prøve at undgå at få smadret skærmen, så har vi også skærmbeskyttelse fra panser. Det er silikatglas, som betyder, at glasset er 60% stærkere i forhold til et almindeligt tempereret glas, og samtidig går det fra kant til kant. Waves. Enjoy the new.